Det jeg godt kan lide ved lærerjobbet, det er jo, at jeg samtidig med at er min egen herre, men også at der er rig mulighed for at arbejde sammen med andre kolleger. Så der er masser af teamsamarbejde også. Både på den ene, altså i større og mindre grad, og med forskellige mennesker. Så jeg møder mange forskellige mennesker hver eneste dag. Store og små. Det er et udfordrende job. Det er et afvekslende job. Der er ikke nogen dage, der er ens. Der sker hele tiden noget nyt, og man skal hele tiden være på, og man har kontakt til en super hverdag med masser af liv. Hvis man tror, at det er fra 8 til 12 job at være lærer, så er det ikke. Altså, det er man hele dagen. Det kan være, når man er nede i Brugsen, når man ser en eller anden ting, hvor man tænker, det kan jeg bruge i min undervisning. Altså, så er du jo også lærer. Det kan også være, at du møder dine elevers forældre et eller andet sted. Så er du jo også lærer, selvom du også er privatperson. En af grundene til, at lærerjobbet efter min mening er verdens bedste job, jamen det er jo, at der følger et stort ansvar med, og det kan jeg godt som person lide at have, og et ansvar. Jeg kan godt lide at have den frihed, der ligger i jobbet. Jeg kan godt lide, at der er en meget, meget høj grad af samarbejde. Det er et meget varieret job. Det er meget berigende, det er udfordrende, og så er det meget meningsfyldt. Jamen, jeg synes, der er mange ting, der er karakteristisk for mit job, men jamen, altså, det er jo selvfølgelig undervisningen, der er vores kerneydelse, og det, der er i hovedsædet. Og det er jo det, man skal ville, hvis man ønsker at træde ind i lærerjobbet. Når man starter mandag, nu er jeg så heldig, at jeg først blevet set mandag morgen, men når man starter mandag, så inden man når for blinket sig om, så er det faktisk allerede fredag. En uge er så hurtigt væk. Og det tager jeg som et positivt tegn,